Jeg har så fået en udfordring om, at jeg skal hoppe i havet af Christina Elisabeth Jeffersen. Og det vil jeg så gøre nu. Vandet er sgu lidt koldt, men det må man tage med. Så ja, held og lykke til mig. Nominere 3 andre, og hvis de så ikke gør det, så skylder de mig en kasse med kaj. Og jeg vil gerne nominere Michelle Olsen, Søren Styrkær og hvad fanden har det mere? Jorden Frisk. Så hvis I ikke gør det, så skylder I mig en kasse med kaj. Jeg har 48 timer, så jeg ser frem til nogle mokajer.